DHL, verdens førende logistikvirksomhed. Vi ønsker at drive en bæredygtig forretning, indgå i stærke partnerskaber og skabe et sted, hvor mennesker kan udfolde sig og udvikle deres karriere. Vi leverer løsninger, der forbinder mennesker og virksomheder over hele verden. DHL-stafetten, et event, der forbinder mennesker gennem motion og hygge. DHL-stafetten handler om fællesskab, sundhed og om at være en del af noget større. Hos DHL løber vi en stafet for vores kunder hver dag, året rundt, over hele verden. DHL bakker op om DHL-stafetten som en del af vores dedikation til at støtte de lokale fællesskaber. Når DHL-stafetten løbes, overdrager vi sammen med det passion, tillid, engagement og en vilje til at gøre os umage for hinanden. Vi mener, det er vigtigt at være en del af et sundt og trygt miljø, både privat og professionelt. DHL, vi leverer transport og logistikløsninger, hygge og fællesskab. DHL-stafetten. Et event for alle.